Så ser vi det sådan en blind. Low gloves. Sick beer. Sick beer. Det er en dårlig øl, det er det sgu. Det er bare lavet. Det er bad beer. What's the can? Det er en syg brygger, der look, er lavet. Look. What's look. The can? All bent and shit. Den røg fra dig to gange. That's bad. Og så kan du hellere lige bad. Stå, for så bruger sådan den over. Look. Ej, en gang. Den shit. Hvor er du ved til at drikke, hva'? Ja, er det det? Ja, ja. Look. Det gør bad beer. Bad beer.